substantivets køn, neutrum, intet køn. Det er ret få substantiver, der kan klassificeres som neutrum, altså intet køn, ud fra deres betydning. Så her koncentrerer vi os om form. Warum weint das Mädchen? Warum schimpft mein Schätzlein? Es gibt Löcher in meinem Gedächtnis. Ich habe das Gefühl, dass ich etwas Schlimmes getan habe. Mädchen og schätzlein er ord, der ender på jen, henholdsvis lein. Og det gør, at de dermed er neutrum, altså intet køn. Ja, Mädchen er et hunkønsvæsen, men her er det altså endelsen jen, der er det vigtigste i forhold til køn. Schätzlein kommer af ordet Schatz, som betyder skat, og Schätzlein betyder altså så lille skat. Gedächtnis, hukommelse, ender på nis, og er derfor neutrum. Andre eksempler kunne være Bedürfnis, Ereignis, Erlebnis osv. Så har vi Gefühl, der starter med GE, og sådan ord er som regel også neutrum. En opsummering. Das Mädchen, das Schätzlein, das Gedächtnis, das Gefühl. Alle ord, der kan klassificeres som neutrum, intet køn, ud fra deres form. Det vi centrerer os om her er endelserne jen, lein, nis og det foranstillede præfiks